og velkommen. Drøn godt I kigger med. Husk at abonnere og smid en kommentar og give en tommel op, hvis I synes, at det er en mega fed video. Det her det er starten på stævnet 2023, september måned, Flemmingvejen. Ja, det er lige om et øjeblik. Så jeg ved faktisk ikke, hvor mange der er kommet. Men jeg har selv tre traktorer med. Traileren er fyldt. Så ja, ser vi lige, nu kommer jeg lige. We'll be right back.